Hej hej derude i stuerne, og velkommen indenfor i varmen hos GameTest News. Denne gang live fra studiet, som man siger. I denne episode vil jeg mægtig gerne fokusere på de største nyheder, som formoder at glæde og chokere os helt op til slutningen af året 2022. Så hvis der er én spilrelateret begivenhed, som vi altid kan se frem til i december måned, så må det være The Game Awards showet. Ja, uanset om man hader eller elsker det, så er det altid propfyldt med spændende annonceringer. The Game Awards handler selvfølgelig også om priserne, så der skal også lyde et stort tillykke til alle vinderne. Ja, også dig, Christopher Judge. Du vandt prisen for bedste skuespillerpræstation i et spil. Scenen er nu din, og der er sgu ingen, der kan tvinge dig ned fra den. En 8 minutter lang tale. What a legend. Tilbage til annonceringerne. Hvad blev vi forkælet med i år? Death Stranding 2 og Hades 2 var efterfølger, som jeg ikke lige havde set komme. Hideo Kojima er altid klar på at prøve noget nyt, men han er åbenbart ikke færdig med Death Stranding-universet. Og det samme kan man sige om Supergiant Games, når de igen dykker ned i den græske mytologi med Hades 2. Sikke en start, men vent, der er mere. Ken Levine og hans hold fra Ghost Story Games annoncerede deres spirituelle efterfølger til Bioshock-serien, som de har valgt at kalde Judas. Det er den gode gamle, det er udviklerens tidligere spilserie, bare i rummet situation, og det ser skamlovende ud. Vi bliver også præsenteret for Armored Core 6, Crash Team Rumble og Earthblade, hvor sidstnævnte er fra skaberen af indie-hittet Celeste. The Game Awards er altid en overflod af verdenspremiere for nye kommende spil, så jeg kan simpelthen ikke have det hele med. Og lad os være ærlige, jeg kunne bruge et helt indslag på at snakke om den nye gameplay-trailer for Tekken 8, som der blev vist under showet. Så lad os bare lige konkludere The Game Awards showet her ved at sige, at der er masser af goodies til spilfans. Med alt det sagt, så forstår jeg selvfølgelig udmærket godt, hvis der er mange af jer derude, der kun har tankerne på ét spil, som står til at udkomme i 2023, nemlig Hogwarts Legacy. Her må jeg desværre være budbringeren med dårligt nyt på den front. Hogwarts Legacy er nemlig blevet udskudt igen, men det er ikke over hele linjen. Nej, der er her udelukkende tale om PS4, Xbox One og Nintendo Switch-versionerne. Til alle dem med en PS4 og Xbox One, som ventede spændt på deres brev fra Hogwarts, så bliver de nødt til at vente til den 4. april 2023. Og Nintendo Switch-ejere skal vente helt til den 25. juli 2023. Bare lige for at sammenligne, så udkommer Hogwarts Legacy på de andre konsoller den 10. februar. Ouch! Det overrasker selvfølgelig absolut ingen, når jeg siger, at fans er slemt skuffet og frustreret over denne forsinkelse. Ja, det er selvfølgelig positivt, at udvikleren ønsker at optimere spillet yderligere til den tidligere generation af konsoller. Men internettet er slemme med spoilers, og generelt kan PS4, Xbox One og Switch-ejere ikke deltage i denne kulturelle zeitgeist, når spillet udkommer på de andre maskiner i februar. Som I nok kan høre, så er jeg meget splittet omkring denne beslutning fra Hogwarts Legacy-udvikleren. Selvfølgelig skal man ikke smide et ufærdigt spil på gaden, men jeg føler virkelig også med de spillere, der skal vente helt op til 5 måneder, før de kan udleve deres troldmand- og heksefantasier i dette meget eftertragtede spil. Heldigvis skal vi ikke vente længe for at nyde spillet i vores næste og sidste nyhed for denne gang, fordi det handler nemlig om en gratis opdatering til The Witcher 3, og denne store gratis opdatering er ude nu. The Witcher 3 er blevet opdateret et utal af gange på PC og den tidligere generation af spillekonsoller. Men nu er det tid til en massiv opdatering til PC, PS5 og Xbox Series XS. Og den bliver kaldt The Witcher 3 Complete Edition. Dette betyder, at man nu har to grafiske indstillinger på PS5 og Series X, hvor den ene fokuserer på ray tracing og 30 billeder i sekundet, og den anden fokuserer på spillets ydeevne med 60 billeder i sekundet. Series S har desværre ikke mulighed for ray tracing,
men man kan stadig vælge at prioritere enten billedkvaliteten eller ydeevnen på den konsol. Hvis dette var den eneste tilføjelse til et 7 år gammelt spil, så ville et navn som Complete Edition være en smule overdrevet. Så derfor er det heldigt, at vi får meget mere indhold med i denne gratis pakke. Der er populære PC-mods, som er blevet integreret i denne nye pakke, så selv konsolejere kan nyde godt af dem. Der er nye quests, ja, endda nyt indhold inspireret af Netflix-showet. Tonsvis af nye grafiske muligheder i PC-versionen og meget mere. En hel del af Complete Edition PC-spillerne har dog oplevet, at spillet nu er meget mere ustabilt end før. Og vi kan håbe, at det er teknisk fejl, som udvikleren CD Projekt Red kan rette op på hurtigst muligt. Indtil da er der heldigvis en mulighed for at gå tilbage til den tidligere version af The Witcher 3 på PC, som vi alle kender og elsker. Jeg skal ikke stå her og bruge lang tid på en gratis opdatering til et højt elsket spil. Gå bare ud og nyd det. Om det så er din første gang med The Witcher 3, eller om du bare har brug for en undskyldning for at komme ud og jage monstre igen, så er det all good. Med det sagt, så slutter vi af for GameTest News. I skal have mange tak, fordi I så med. Det har som altid været en udsøgt fornøjelse for mig at videregive disse nyheder og dele spændingen samt de chokerende øjeblikke med jer. Indtil en anden god gang, så må I bare have det rigtig godt derude. Oh.